Kom ned. Ej, der var jeg simpelthen. Hvor skal vi hen? Kan du huske, hvor vi kom fra? Nej, det er rent helt det. Nå, lad os bare... Jeg smider lige noget lort hen i skabet, og så tager vi den der med. Lad nu lige være. Fucking idioter, mand. Vi lander igen. Smid den her fucking reaktor af helvede til. Land. Jeg kører, det går, mand. Lad være med at gå ud i det der. Jeg skal komme op. Så beehive. Ikke gå ind i dem der. Jeg er ikke gået ned ad din taber. Kommer Jesper, han er blevet væk, den Nej, jeg tror, jeg har fået en kæmpe bold. Shit, det er tæt. Jesper, hvor er du hen? Jesper, han er væk nu. Ej, han er lige her, ikke? Hvor er jeg henne nu? Jeg kan ikke se noget. Vi skulle have købt nogle fucking op. Hvad var det? Hvad var det? Jesper? Hvor er det? Jesper? Og der er et eller andet, der siger et eller andet. Under rørene her. Nej, Hvad er det, der siger sådan? Hopling. Der er et eller andet, vi kan gå ind i her, som vi ikke skal gå ind i, tror jeg. Er der nogen, man skal kvæle? Gå tilbage. Hvad er det for en lyd? Det ved jeg ikke. Hvor går du ind? Prøv lige at løbe igen. Eller tak. Hvor er I henne? Jesper. Jesper, er du færdig? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Hvor er jeg henne? Jesper, hvor er du hen? Det ved jeg ikke. Ja. Jeg har ikke fundet noget, jeg kan tage. Jamen, så lad os det se, om vi kan finde her. Vil du kalde den her så? Der er et eller andet, der siger... Det er den der blop, der var jo knipper. Ja. Der er et eller andet, der siger noget nu i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad det var. Der er noget efter. Der fejrer ikke til det. Løb. Det var på jorden lige efter. Hvor er Jesper? Er det nakket? Nej, da. Jeg blev stående derinde. Det er bare fordi, når det bliver mørkt, så går monsterne amok. Så knipper de os. Okay. Yes. Ja, det vil sige, do me next. Okay. Altså forbierne er nede og sum. Der er noget her. Lad være med at gå ud i det. Lad være. Pas på. Ikke gå lige ud der. Ikke gå lige ud der. Men var det ikke? Seriøst, mand. Nej. Jesper, venner. Der er zombie der. Jeg skal gå højere om, jo. Jeg vejer 26 kilo. Jesper, væk. Det er ship. Nej! Det sker. Nej! Men vi ved ikke, jeg mener den, men du skal ikke, der er ikke nogen, der trykker på den fucking klokke der nu. Hvordan trykker du på den her? Hvor går der hen og gør det? Han lever for. Hvad har vi så sådan for penge? Ja, men jeg kan ikke huske Det er hit and run. Det er ikke noget, jeg har bestilt. Hvad har du bestilt? 3 flashlights. Hvad med en walkie-talkie? Det har jeg ikke lige prøvet. Har I købt walkie-talkie også? Nej. Epilepsi! Det er strobe live. Der er en walkie-talkie her. Kalder, mand. Hvor ser Jesper? Velkommen. Walkie-talkie. Hello, Ninja Tango. Hello. Nå, drenge, hvor synes vi skal hen? We are going to Sakikaki. Drenge, hvor synes vi skal hen? Et eller andet sted med nogle frakke aliens, der kan sutte noget pø. Er der nogle laver på linjen? Er der flex på klingen? Fordi kom, drenge, jeg ligger lige foran en gang. Og I pas på den op i loftet. Gå, stop! Gå væk! Satan, mand. Hvor er Jesper hen? Jeg ved ikke. Hvor fanden er jeg? Hvad sker der? Ned ad trappen til venstre. Der er en der løber ind i hovedet på mig. Ja, følg min lygt. Hvad fuck sker der? Følg min lygt her. Ikke se noget. Jeg bliver siddet fast. Ja, jeg kan slet ikke gå. Der. Okay, fedt. Alpha Tango. Alpha Tango. Alpha Tango.
Øj. Åh, fuck. Hvad er det? Ind i skibet. Ind i skibet. Åh, Ind i skibet. for Ryk den. satan. Er Malte derude, eller hvad? Jeg ved det ikke. Hallo? Dør. Jeg har fået tanker om Malte. You die? Den går efter lyd, jeg må ikke sige noget. Du kommer! Kom ind! Come on her, tanker. Døren, den åbner igen lige om lidt. Skal vi bare skide, eller hvad? Jamen for fanden, har vi nok, eller hvad? Nej, vi har ikke. Ellers så skal vi bare holde vores, kæft, og så prøve at se, om vi Prøv kan at se, komme nej, ud. den åbner lige om lidt døren. Okay, hold jeres kæft, løb. Er I klar? Man må heller ikke løbe, Må man bare kun gå? Men du skal ikke sige et ord, og så skal du gå, eller du tager kontrol, og så crouch derude. Fucking over! Den er locked, den er. Jeg bruger key. Der er et clownhorn heroppe, mand. Er clownhorn? Drenge. Nej. Stop. Hvor er du? Idioter. Kan I finde ud af, kan I finde ud af, hvad det er? Nej, jeg ved ikke, hvor jeg er. Der ligger jeg på jorden. Nej, hvorfor? Smid mig, og så... Ja. Der er en, der larmer her, som ikke er mig. Ja. Han kom der bag os. Løb. Det er måske det ikke, den her vej, vi skal gå. Det er nok fordi, der er en eller anden spasser, og den trykker på et horn. Det er nedklikker, der kommer og skyder os. Løb. Nej, jeg ved. Vi døde alle sammen. Er det fordi, man trykker på det horn der, eller? Ja, for helvede. Det kunne du sgu da godt have sagt. Jeg gik og sagde stop. Jeg gik Ja, og jeg sagde godt, du stop. sagde stop. Men jeg troede bare, det var fordi, du synes, det var pisse irriterende. Nej. Ja, 0 dage til at meet profit. Det kan vi godt nå. Suck my penis. Rabba-dabba. As you have not met the profit code, Hvad sker der nu? Det er fordi, vi får ikke. welcome to our discipline. Og det er jeres skyld. Hvor han peger du? Hvad fanden var det? Det ved jeg fandme ikke. Der er et eller andet, der siger noget her. Nej. Kom her. Nej. Hvor er Esben? Hvad er det, der siger så? Det ved jeg ikke. Der ligger noget her på trappen. Og det er en mine, der ligger der på trappen. Prøv lige at løbe op på den, Esben. Du skal ikke løbe op på den. Du kan ikke samle den op. Du kan sikkert ikke dø, hvis du træder på den. Jeg ved ikke, hvad det er, der siger sådan. Prøv at kigge op Og i det er den luften. der. Ja, den løber der. Den løber her. Og jamen, det er fordi, den kommer for at tage dit lån, mand. Den tager dit loot. Skal jeg lægge den, eller? Og så tager den der skrider. Du skal ikke lægge den, du skal jo beholde dit loot, din fucking loot. Men det tog det jo. Du lagde Så er det. der ikke hjemme, eller? Nej, den tager mig. Ja, det